undlade at komme. Og det betyder, at myndighederne her til formiddag endnu en gang maler til ro og samfundssind. Lænder 1000 i Viborg åbnet her til morgen med flere tårne. Så kan jeg ikke komme ind i spillet. Det kan jeg godt med den her. Jeg kan også godt gøre det med den der. Men ikke den der, men ikke den her op. Der kan jeg ikke komme ind i spillet. Jeg kan ikke koncentrere mig, når lortet ikke virker ordentligt.